Hej så folkens, og velkommen. Vi har fået lavet en ny opdatering ved vores hjemmeside. Den nyeste opdatering, det er den her. Nej, der har været 8 ind i dag. Det er rekord. Men det er, man kan se hvor mange der har set hjemmesiden, eller hvor mange der har loadet det. Som I kan se der, så tæller den lige meget hvilken side jeg kommer ind på. Der er coming soon. Kontakt os og sådan noget. Der skulle der også have været sådan en der, men den kommer nok i næste opdatering. Men vi kan se her, hvor mange som har været inde i dag. Der har været 8 inde i dag, og der er 7 offline lige nu. I går var vi kun 5 inde. Så det er faktisk fedt ved det her. Ellers står der bare det der normalt, der normalt står. Som vi havde skrevet. Altså, det der normalt står. Og det er også e-mail, hvis I skal kontakte os og sådan noget. Der er fejl på det. Apple. Ja. Men der er en fejl på det der e-mail der, tror jeg. Ellers så er det bare min computer. Men det var hjemmesiden. Tak for at I så med, og håber I vil ind og tjekke den ud. Hvad er det nu det hedder? Link var det hed. I beskrivelsen. Og her. Så vi kan se. Så er det http www.winsoft32.tk. Jeg gentager. Eller bare www.winsoft32.tk. Og det var det. Så jeg håber vi ser den. Hej hej.